Museet for Religiøs Kunst er jo det eneste museum i Danmark, der har fokus på, kan man sige, de religiøse aspekter af billedkunsten. Det er sådan helt grundlæggende. Men vi arbejder med det ekstremt bredt. Så der er mange, der tror, at det handler bare om kristusfremstillinger, eller det er kun kristen kunst. Men vi tænker det sådan egentlig mere bredt. Vores mission er at skabe et åbent rum for refleksion over livets store spørgsmål gennem billedkunsten. Så det er faktisk så bredt, vi arbejder med det. Så vi er ikke begrænset af specielle religioner. Det er ikke et museum om religion. Det handler om at have fornemmelsen for de her mere eksistentielle, religiøse aspekter, som kan være i rigtig meget kunst. Så vi arbejder med det meget undersøgende. Det udvikler sig hele tiden. Og mange samtidskunstnere arbejder faktisk også med de her emner. Jeg tror, vi i dag har en enorm sådan søgende indstilling til livet, og det betyder, at rigtig mange kunstnere, også de unge kunstnere, de også arbejder med de her emner på forskellige vis. Både gennem vores forhold til naturen, men også i forhold til at genbesøge ældre kunstværker og Bibelen. For eksempel kvinder i Bibelen, hvordan er de blevet fremstillet, gå ind og nyfortolke det, skabe nogle stærke, powerful kvinder med inspiration i gudinder og mytologier og sådan noget. Det ser vi meget inden for samtidskunsten. Så det kan være sådan nogle ting, vi udstiller. Og når jeg siger et åbent rum, så betyder det også, at vi netop ikke er begrænset det her, at det skal være en særlig religion, eller man skal være troende for at være her, eller sådan noget. Det er der mange, som har en fordom omkring. Men vi vil rigtig gerne den åbne dialog omkring, hvad er religiøs kunst egentlig. Og der er det lidt anderledes, hvor rigtig mange kunstmuseer arbejder med, at man skal have den her neutralitet omkring værkerne, og det er kun publikum, der lægger en mening ned i værket. Og det her er vi selvfølgelig også, det er der også åben for her, men det er klart, fordi vi har det navn, vi har, og vi har det fokus, så er der en ramme allerede.